Hun har ham ved at sige, at mit flyvskin gør som for motorer. Det er som krig, hun er. Hvor er med det chance? Men gør sådan noget motorer, har jeg prøvet. Får en vejen en kreisel, der stod der 30. Ja. Ja, og da ben ik daar morgen in Rungen fahren. Ja, wieso bist du dann durchfahren? Ich muss mich mal für dich nehmen.